For at kunne lave en god dansk rød grød, må man naturligvis have gode råvarer. I denne portion bruger vi en blanding af udsøgte danske solbær, rips, brombær og jordbær. Og fremgangsmåden er så simpel. Der tilsættes lidt vand, ikke ret meget, og bærene varmes forsigtigt op sammen med nogle solide skefulde af det gode danske sukker. Naturligvis i mængder efter smag og behag, som vi gør det her i Danmark. Nu bringes grøden forsigtigt til kogepunktet og giver allerede her en livlig duft fra sig. Først derefter tilføjes et par håndfulde søde og modne hindbær, så hindbærets struktur bevares. Og til allersidst jævnes med lidt kartoffelmel, der holder på grødens farver og klarhed. Når grøden har kølet lidt af, mangler vel egentlig blot fløden. Tak for det. Og så er det bare at hælde fløden over den afkølede rød grød. Velbekomme. Jamen, du godeste. Jamen, det er jo bare enkelt. Ja, det må man sige. Oha. Den er god og fed, den fløde. Ja, det er jo bare dansk fløde. Hvad kan jeg sige? Ved du hvad? Det holder altså 100%. Det er måske ligefrem en vinder. Der skal jo være en vinder af et Grand Prix, ikke? Er det ikke sådan? Oh, ved du hvad? Det synes jeg ikke. Det kan vi ikke sidde og... Og der kan vi ikke gøre os til dommere. Vi er jo bare formidlere, ikke? Vi har forsvaret dem så godt vi kunne. Altså, det må være seerne, der afgør det. Skal vi måske lige se retterne en gang til? Og her kommer retterne. Først fik vi fra Norge klassikeren får i kål. Og sidenhen også agurk i centimetermål. Sverige stillede med Janssons fristelse, surstrømming og kål med mos og riggesalat. Og endelig det danske bidrag, brødrene Price og deres egen udgave af klassikeren rødgrød med fløde. Ja, det er i hvert fald herligt dansk, når det er allerbedst. Og så er det ellers nu, man kan sende sin sms-stemme til sin personlige favorit. Og vi husker, at man ikke kan stemme på sit eget land. Nu er det virkelig spændende. Tør jeg, eller skal jeg gå hjem? Jeg tror, jeg går hjem. Ah, okay. Og dermed blev det altså Danmark. Danmark, velkommen. Der vinder Nordisk Mad Grand Prix. Ah, de herlige billeder, det her. Tillykke til brødrene Price. Tillykke Danmark. Det vinder retten. Og velbekomme, siger Jørgen De Mylius, og tak herfra. Rødgrød med fløde. Tænk, at den bare går hen og tæver. Lamme tæver. Lamme tæver de forbandede svenskere og nordmænd.